Vent lidt med det der. Okay. Ja. Jamen, den må ikke være krøllet under nu nok. Det skal jeg. Hallo alle sammen, velkommen til Sylvias Perfume News. Nu skal I høre, vi har fået en ny hjemmeside, der hedder sylviasperfume.com. Der kan I få lidt lækker merchandise. I kan blandt andet, nu skal I se her, 2 sekunder, og ruller den frem. Denne her fede t-shirt, køb den, 150 kroner. Super fed. Jeg kan i hvert fald rigtig godt lide den, det gør også, at vi kommer lidt mere i studiet. Skide godt. Nu skal I også høre her. Den 19. april spiller vi på Halmtorvet 9 sammen med 2 andre fede bands. Vi spiller blandt andet med Laursen og Vic Taylor. Laursen går på 20.15, og Vic Taylor går på 21.15. Og vi går på klokken 22, og så smadrer vi hele lortet. Ses! Hej! Så er vi tilbage igen. Sylvias Perfume på planen. Så glæder jeg.